morgenmad. Er der morgenmad? Skål. Skål. Skal vi lige skål med min tallerken? Skål også i den. Skål. Og godmorgen, Baloo. Godmorgen, Baloo. Godmorgen, Smikke. Og hej til alle jer derude. Det er ikke så lang tid siden, vi har set jer sidst. Det er jo en uge siden. Det er det. I dag så vlogger vi endnu en gang. I får lov til at følge med en dag i vores liv her. Vi har brugt morgenen på bare at rydde op i vores hus, så det var klart, og der ikke var sådan totalt klamt i vores hus, mens vi vloggede i dag. Vi brugte faktisk også det meste af tiden i går på at rydde op og sortere hele vores kontor ud. Ej, det skal jeg også lige se. Wow, prøv at høre, det ligner ikke engang, vi har ryddet ud i det her kontor. Det er så rodet. Men vi har ryddet to flyttekasser ud, og en hel sæk med ting, der skulle smides ud. Det er så godt. Vi har smidt en reol ind her i midten, fordi at vi simpelthen har fået en ny reol på badeværelset. Den er den stod på badeværelset før. Jeg synes, det er godt. Vi har stadig lidt rod, hvis I lige kigger lidt omkring. Det er simpelthen vores kontor. Det er sådan, det ser ud. Vi har også det her, Jørgen. Det er et lidt langvarigt projekt, det her, altså. Men ved du hvad? Jeg tror på, en dag, så bliver det godt. Det tror jeg også på. Vi kommer til at have stilet kontor en dag. Vi har simpelthen sat os her, fordi at vi skal åbne nogle ting. Jasmin, du har simpelthen skrevet os op til noget, der hedder Bullerbox, og vi får de der kasser hjem, sådan nogle mystery boxes til Baloo hver måned. Og nu har vi simpelthen for 4 måneder, fordi jeg bare har glemt at åbne den, og jeg vil gerne åbne nogle videoer. Så nu har vi tænkt os at åbne 4 mystery boxes til dig, Baloo. Hvorfor er det, du bruger vores penge på sådan noget her? Shh. Ej, hvad i verden er det her for et legetøj? Jeg hiver lige nogle forskellige snacks op her. Hvad sker der for det her kødben? Det er gigantisk. Så fik vi en lille bold til ham. Ej. Ej, hvor fedt. En pistol til bobler. Den skal vi altså lige have prøvet til Baloo. Det her, det er altså rimelig vildt. Den bruger batterier, den her. Der kommer mange bobler. Nej, hvor er det sindssygt. Så, Baloo. Så, efter den. Baloo. Nej, hvor kommer der mange bobler. Woo! Baloo er ikke så interesseret i de her bobler. Vi synes, det er mere spændende. Det er sejt! Den her, den kunne jeg stå med hele dagen og bruge. I de her mystery boxes, så er der altid et tema. Og her er der party-tema. Nok pool party, kunne jeg forestille mig. Pool party. Oh, der er en sød flamingo. Er den sød, Baloo? Oh, den er fed. Så har vi en hej. Den er også sej, Baloo. Og han elsker bare den der flamingo. Så er der snacks. Yay! We love the 80s. Snacks. Snacks. En Woof Blaster. Ej, den er for sød. En Woof Blaster. Jeg elsker den. Ej, jeg dør over det der legetøj. Altså, det er sådan noget 80'er bamse. Af en eller anden grund, så jeg kommer til at bestille de samme kasser. Så vi har lige 2 ekstra af dem, vi lige har åbnet. Dem kan to vi... ekstra? Ja. Okay. Det er en pose penge fra et bankrøveri. Ej, den er godt nok grim. I kan få se, hvor grim den her. Den gider jeg ikke have. Her er der en ad, det er det klart. Hvorfor er det her så grimt ting, jeg får? Det er en boksehandsk. Nej, det er en hæl vel? Er det ikke en højhæl? En højhælet sko. Den gider jeg altså heller ikke have. Nej, vi har alt for mange ting til Baloo. Der er så mange snacks i alt det her. Øj, den ser syg ud, den her. Der er sådan en fin lille sød bamse. Den er faktisk meget nuttet. Ej, der er alt for meget i. Ej, jeg har bestilt sådan en kæmpe kødben. Det har, altså, Jasmin, altså hvad er det her? Jeg ved det ikke. Okay, vi har nok allerede gættet temaet i min, men det er The Muskala. Ja. Endnu et bankrøveri. Det var det, jeg har ikke mere. Nej, det var også bare snacks her. Nu har han altså efterhånden nok legetøj, tænker jeg. I forvejen har han hele den her kurv. Hver dag hiver Baloo alle de her legetøj op, så vi skal samle det op igen i kurven. Jeg tror virkelig, vi skal have styr på vores legetøjsinventar. Vi har altså lige lavet et virkelig sødt post med de der sæbebobler inde på Baloos Instagram. Det er virkelig nuttet, så hvis I har lyst til at gå ind og like det eller følge Baloo på Instagram, så er hans Instagram tag lige her. Vi er virkelig blevet sultne nu, så det er blevet tid til frokost. Lidt sent frokost faktisk, men hvad mener du? Jo, lidt sent. 15:48, det er lidt sent. Det er lidt sent. Men vi skal simpelthen have... Hello Fresh! Hello Fresh! Hello, it's me. I was wondering if you would like Hello Fresh today. Ja, mega godt. Som I har vist før, så får vi altså måltidskasse fra HelloFresh. Og vi er virkelig glade for det her samarbejde med HelloFresh. HelloFresh gør nemlig vores dag meget, meget lettere. Altså, vi skal slet ikke tænke på at lede efter lækre og spændende og sunde opskrifter. Vi skal ikke tænke på at handle ind. Og så tager retterne altså ofte 20-30 minutter at lave, og det passer altså virkelig perfekt for os. Råvarerne i, de er altid friske og lækre, og retterne smager bare virkelig godt. Altid. Vi har aldrig oplevet en ret, hvor vi var sådan, den kunne jeg ikke lide. Nej.
Men det er jo nok også fordi, man selv kan få lov til at vælge dem, tænker jeg. Det kan også være, at I derude har lidt svært ved at finde tilbage i rutinerne igen, eller bare har brug for mere overskud og tid i hverdagen. Så føler jeg virkelig, at I skal prøve HelloFresh af. Jeg ved ikke, om man skal sige HelloFresh eller HelloFresh. Jeg siger Hello Fresh. Det kan du også. Men det har i hvert fald gjort sindssygt meget for vores hverdag. Virkelig. Der er 18 forskellige retter at vælge mellem hver uge, og bare med nogle klik, så har du altså sikret dig en hel uges mad. Og vi har selvfølgelig noget rabat til jer, fordi det skal jo være en win-win situation for os alle sammen. I kan få 30% på de to første måltidskasser og 10% på tredje og på fjerde med rabatkoden JASMIGA765. I kan også smutte ned i beskrivelsen og trykke på linket for at opnå rabatten. I kan altså spare i alt 765 kroner, så do it. Nu skal vi have noget mad. Vi skal have noget mad. Vi har tre forskellige opskrifter tilbage. Jeg tænker, vi skal have en hurtig ret. Hvilken er hurtigst? Den her, og den er lækker. 20-30 minutter. Det gør vi skis med. Japansk oksebowl. Det var overhovedet ikke det, der stod. Men lad os lave den alligevel. Så fik vi simpelthen lavet også en HelloFresh. Godt. Det var en asiatisk oksekødsbowl, og den ser bare vanvittigt lækker ud. Skal vi lige vise den her? Wow. Det er så sindssygt lækkert. Altså, jeg elsker asiatisk mad, og den her tog seriøst 20 minutter at lave. Noget, der har været rigtig smart for os faktisk, det er jo, at grund af, at man har lavet HelloFresh så mange gange, så man også bliver bedre til at lave mad. Mm. Så man bliver faktisk også klogere og bedre til at lave mad. Men lad os æde det her lækre måltid mad. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Jasmine lige siddet og snakket om, hvor meget hun gerne vil have børn. Tja, det har jeg. Er du klar, eller hvad? Ja, er du ikke? Nej, jeg er ikke klar. Vi har snakket om, at der går 1-2 år, før vi begynder, Jasmine. Så du kan ikke bare begynde på det der med, at jeg vil have et barn nu. Hun sad og synes, at jeg plagede mig. Okay, ikke plagede mig. Hun sad og prøvede at overtale. Nej, jeg var mere bare sådan, ikke overtale. Jeg var bare sådan, forestille at have et barn om 9 måneder. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Det lyder som et hårdt arbejde. Men et dejligt arbejde. Men et dejligt arbejde. Men prøv at vi skal ikke bare endnu. Men anyways, vi har sat os her, fordi at, vi skal lave en videohilsen. Vi laver videohilsener hver uge, og I kan bestille dem på chasamiga.dk. Den her videohilsen, det er til Chloelia. Hun fylder 6 år. Jeg har aldrig hørt navnet Chloelia før. Det er meget flot. 6 år, det er en af de unge. Så vi laver lige en videohilsen. Hej Chloelia, og stort tillykke med fødselsdagen. Woo! Okay, hvad er det, vi sidder med her, Mika? Det er ifølge Google og andre steder, ifølge dig, verdens sureste slik. Jeg tænkte, det kunne være sygt sjovt. Så jeg har bestilt alt det her hjem, og jeg tror, det bliver både sjovt, jeg tror, det bliver udfordrende. Jeg tror, at vi kommer til at kunne lide det en lille smule. Jeg takker dig for at bestille det. Jamen, så lykke dig. Inden vi smager på det her slik, så skal I selvfølgelig lige huske at abonnere på kanalen og trykke på klokken. Det gør os super glade. Det her slik, det er jo sådan noget, der får en til sådan at have ondt. Altså, jeg kan allerede mærke det i mine kæder. Ja, jeg kan også. Det her mærke, det hedder Toxic Waste, og de her, de er mega kendte faktisk på internettet. Mm. Det er sådan nogle små, meget sure ting. Men vi har også bestilt noget andet fra mærket, som også er meget, meget surt. Vi skal bare komme i gang, og det skal lige siges i starten. Jeg er faktisk virkelig dårlig til sur slik. Tidt så smager vi noget slik, og jeg synes, det er vildt surt, men du synes bare, det er fint. Hvad? Det er rigtigt nok. Er det rigtigt? Ja. Jeg synes, vi skal starte med sådan noget her, fordi det, altså, det kan umuligt være mega, mega surt. Skål. Det var ikke surt. Det er jo mega sødt. Ej, det var overhovedet ikke surt, det der. Altså, det var ligesom at bare spise stjernemiks, det der. Nuclear fusion. Hazardously... Hvordan siger man det ord? Hazardously sour candy. Så det må være surt. Det er altså bare en pastel, der ser sådan ud. Det er sjovt. Altså, slet ikke sjovt. Åh! Hele mit ansigt, de kniber sig bare sammen. Jeg kan ændre mig. Altså, mener du det der? Jeg føler, min smagsløg er ødelagt. Okay, videre til disse stænger. Nuclear sludge. Skål. Meget sødt, men smager meget godt. Den er lidt sur, den her. Mm. Men det smager godt. Næste, vi skal smage, det er smog balls. De ser da også sure ud. De er ser rimelig sure ud. Men altså, sejt. Jeg starter med en rød der. Mmm, mm. Ej, det er lige sådan, det skal være. Ej, det er det bedste slik nogensinde, det her. Du er forfærdelig. Ærligt, det her det er, min nye yndlingsslik. De her, de er sådan helt tilpas. Det her, det er nok det sureste slik, jeg nogensinde har smagt. Ja, det er det sureste, jeg nogensinde har smagt, det her slik. Den har de lavet godt. Ja, det har de da godt nok. Okay, så har vi det sidste, inden vi kommer videre til dem her. Og dem her, de skulle simpelthen være de sureste. Det her, det er også bare sådan nogle små pasteller, tror jeg. Ja, men altså, lad os prøve. Skål. Skål. Mhm.
flere sur. Jeg savner! Jeg kan ikke være i mig selv. Er du seriøs? Det er det sureste, jeg nogensinde har smagt. Det gør ondt i min tunge. Jeg vil ønske, at jeg kunne mærke det, og hvorfor kan jeg ikke det? Ej, jeg må ærligt den runde. For mig er det lidt skuffende indtil. Jeg føler sådan, hele min krop den er sådan strammet sammen. Nå, men Lina, nu skal vi jo til det værste. Eller i hvert fald det sureste. Ja, nej, du får lov til at vælge den første, vi skal smage på. Den er så mest frygtelig god. Ja, lad os tage den røde. Vi tager en red sour candy. Åh, nej. Det er altså også virkelig sej indpakning, det her. Ja, den ligner de andre, men det var en anden indpakning, så de er sikkert sure. Go! Der blev du ramt. Jeg læste et eller andet sted på internet, at man kun må spise 12 af dem her, eller 6 eller sådan noget. Ellers begynder din tunge at bløde. Altså, det kunne jeg sikkert godt forestille mig. Jeg mener det, du bløder. Jeg mener det. Jeg mener bløder det. Bløder jeg på tunge? Mimi, jeg er i chok! Du er bløder! Nej! Det er også bare surt. Ej, er min... Nej. Der er intet. Se, det er noget med din tunge, Jasmin. Hun kan klare det bedre. Hvor er det sur. Oh, helt ærligt, jeg er fuldstændig i chok. Ej, jeg er i chok. Er du okay? Jeg er okay. Jeg tror ikke, du skal have flere. Hvorfor tager du en til? Det ligner, du får tøje i øjnene. Du har lige set lidt tøje i øjnene. Hvis I gerne vil prøve noget af det slemmeste slik, noget der gør ondt, så surt det er, så skal I prøve Toxic Waste. De her var helt klart de sureste. Altså, de her var vildt sure, men de smagte faktisk virkelig godt. Og det her, det var bare godt slik. Altså, sådan en kan jeg godt spise en til af. Det var fedt, og det var simpelthen alt for vores verdens sureste slik taste test. Skriv ned i kommentaren, hvad vi skal prøve næste gang og smage på. Jeg har fået en pakke hjem. Jeg tænkte, vi skulle lave noget sjovt. Jasmin har købt en masse tøj fra Asos, og hun vil gerne vise det til mig. Så jeg ranker dem lige 1-10 ved hvert outfit. Ses. Min tunge gør stadig ondt. Hold nu op. Er det en natkjole? Nej. Den er lidt natkjoleagtig. Den er lidt natkjoleagtig, men den er på samme tid sådan festagtig. Jeg vil give den 6-10. Wow, okay, så ikke en kjole. Er det, hvad hedder det her blonder? Ja. Den får altså en 7'er ud af en 10'er. Lad os stige afsted. Let's go! Okay, jeg har set lidt mange kjoler. Men kan du lide den? Det er en flot dans, du laver. Du ligner lidt sådan en superheldig kvinde. Den får 7 igen. Okay. Det er flot, jeg elsker ærmerne. Kan du sige et tal? 10. Næst sidste afsted. 10. Kun bukserne. 6. 7. Det må du lige forklare. Jeg synes, de er så nice. Jeg siger 7. Nej, jeg siger 8. 8! Okay. Bare bing, bare bum. Fedt tøj, du har købt, Jasmin. Hvad sker der herovre? Det er aftensmadtid. Det er madtid igen. Klokken er også, hvad er klokken? 10 eller sådan noget? Klokken er 7:15. Nej. Vi duer godt forkert, kan jeg se. Hvad er klokken? 22:16. Hvad har du gang i? Jamen, vi skal have laks, vi skal have kartofler med broccoli. Det er faktisk også en HelloFresh. Nu laver vi citronstegt laks. Prøv at se, hvor lækkert det ser ud. Det bliver bare lækkert. Voilà. Det er sjovt, vi spiser altid her i sofaen, mens vi ser tv. Vi burde måske spise lidt mere ved spisebordet. Fordi når man sidder og spiser ved sofaen og ser tv, så har man jo ikke sådan kontakt med hinanden. Så kigger man bare den vej. Men når man sidder og spiser ved bordet, så sidder man sådan og kigger hinanden i øjnene og snakker. Men lige nu er jeg simpelthen for træt til at snakke med dig. I know this is good. Ja. Tak, Jasmin. Lad os se tv så. Så blev de ører renset. Godnat alle sammen. Selvom du sikkert ser den her video om formiddagen, eller på et andet tidspunkt på dagen. Tusind tak for jer, og tak for den støtte, I giver os. Som jeg også nævnte i vores sidste video, så sker der noget meget spændende for os, og måske også for jer, den 30. september. Det skal vi virkelig se frem til, og vi kommer også til at nævne i vores næste video, hvad det egentlig handler om, og så videre. Det er et stort projekt for os, og det er noget, vi har brugt over et år på, så vi ser meget frem til at fortælle jer mere om det. Og det er egentlig bare det. Så vi vil bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I hyggede jer. Har du egentlig stadig ondt i tungen? Meget ondt i min tunge. Kan man se, der revner i? Jeg ved ikke, om man kan se noget på min tunge. Det gør stadig ondt i min tunge, og jeg skal ikke spise det der slik igen. Men tak fordi I så med. Hej hej! Hej hej!